Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumpas. Min kanal. Velkommen til. Yeah. Hvad fanden var det for en ly, jeg kom med? Ja, det ved jeg sgu heller ikke, du. Det var sgu ikke særlig smart, det der, Brian. Nej, det var jeg faktisk. Så gør vi sådan her. Så kan bedre se ud. Godmorgen, godmorgen. Godmorgen, godmorgen. Jeg håber, alle er sjovt godt. Jeg håber, alle har haft en god dag. Og alle har fået en god start på ugen også. Fordi ugen er vigtig at få en god start på, siger de voksne. Nå, nej, det er dagen. Det er vigtigt at få en god start på dagen. Nej, det er reklamerne, siger sådan. Hvem er det så, der siger det andet? Det ved jeg faktisk slet ikke. Der er slet ikke nogen, der siger sådan. Nå, det er bare noget, jeg selv har fundet på. Nå, ja, det kan man bare se. Det var en lang vlog i går. Jeg beklager mange gange. Det var ikke med Cornelius Svanser, og det var ikke med lakrids eller noget som helst. Nej, det var ikke med noget som helst overhovedet. Nej, det var faktisk slet ikke. Jeg lod mig bare rive med af stemningen. Og det er jo ikke, fordi det er en vlog, der skal overses, fordi det er sådan set en vlog, jeg synes, der har noget fylde. Og der har noget alvorlighed i sig, og der har noget dybere mening. Hvor folk måske burde være lidt mere vågne og have øjnene med sig, og ligesom lidt ligesom at tænke på verden omkring sig. I stedet for bare at lukke øjnene og så sige, man behøver ikke at se alle de tårer, eller tog livet ud af øjnene. En betydningsfuld vlog for mig i går, det synes jeg aldeles, at folk også skal vige. Jeg vil i hvert fald sige god morgen til jer, og så vil jeg håbe, at jeg har gjort mig forståelig i den vlog, hvad budskabet er. Når nu alligevel har så meget betydning for mig, så synes jeg også, det er mærkeligt, hvis I ikke forstod den. Og så bare tage, ej, det er endnu bare en vlog for Brian. Nej, der er sgu noget dybere i den, du. De er en lille kløvning. Så skal du lige tage og se den igen, din lille tatterbarn. Jeg er på vej ud efter mit første skolebarn, og så vil jeg ønske dig en rigtig, rigtig god dag. Forstod du vloggen i går? Og hvis ikke, så prøv lige at se den igen, eller 26 gange mere. Og hvis du stadig ikke forstod den, så stiller du bare spørgsmål, så skal jeg satan en besvar. Ses senere. Godmorgen, hej, goddag, god, velkommen til, god farvel. Der har ikke rigtig været noget at snakke om i bussen i dag, så der var bare været sådan helt stille-agtigt. Så kan det gå. Nogle gange så er de snaksalige, nogle gange så er de ikke. Og det respekterer jeg også. Sidder og ødelægger deres dag eller irriterer dem. Og det kan godt være, at der nogle gange, de har brug for bare ro i hovedet. Så fuck det. Det er ro, de skal have, så fuck det. Ro skal de have, så fuck det. Jamen, der er ikke så meget at sige. Jeg er på vej over for et tanke. Brian, pas nu på, du har sagt det før, du kan gøre det igen. Jamen, vi ved det godt. Jeg er på vej over for et tanke. Og jeg har trykket en ny tur og sådan noget der, og der kom ingenting ud på mit vognløb. Så jeg kører den vej over, og så tænker jeg nok, at der kommer min 12 tur. Og så kommer der... Så må vi lige se, hvad Hyperfyrsten han gør. Det er trods alt tirsdag. Dengang jeg kom her, ikke, der stod der 44, 87 eller også så var det 78. Det kan jeg så ikke huske. Men så tænkte jeg sådan lidt, var det den fra i går? Er det mig, der har tanket den fra i går? Altså, har der ikke været nogen siden mig at tanke på den her? Nummer 2. Er den det for noget? I dag nøjes med 24. Det var ikke så møg. Nej. Jeg vil køre hjem med. Jeg kunne måske godt have haft dronen med. Det ser bare truende ud. Det er også det hele. Jeg kunne måske godt have haft dronen med. Sådan en bøllemist.
Klokken er lidt over 12. Og det, der er ulempe ved det, det er, at jeg skal ud og køre. Der er ikke nogen ulempe ved det. Jo, lidt ulempe er der altid. Det, jeg faktisk ville hernede, det var at finde den fucking sele, der sidder og briller. Den var der. You little motherfucker. Og det er sjovt nok, du efter en anden dreng, dengang da jeg fortalte ham der. Straks så var det der bare med den lille løftede pegefinger, din lille møghund. Det er ikke i orden, man gør sådan noget. Man skal jo først holde. Det er pappas bus. Nå, jeg kan ikke få lortet op. Kom nu af med jer. For helvede for satan. Okay, det duer ikke for mig. Ned på gulvet. Det magter ikke min nervesystem. Jeg skal bare kan se ud af det vindue der. Og sådan er det bare. Jeg har holdt her lige siden klokken, lige siden tankning i morges. Jeg har ikke haft mine skolebørn klokken 12, fordi en af dem meldte afbud lige i sidste øjeblik. Så der var ikke nogen at køre med, da det kommer til stykket. Nu sidder jeg så her, og klokken er over 12. Men hvad skal du så ud og køre med, Brian? Jamen, så bliver jeg ringet op af Yberfyrst. Han vil gerne høre, hvordan det ledes fredag. Fordi at, der er jo ikke noget torsdag, og der er minimal fredag. Og der er stort set ikke rigtig noget skolekørsel fredag. Så det er sådan set kun min pensionist, jeg skal ud og køre med, hvis jeg endelig skal ud og køre med noget. Og så var jeg tænkte til mig selv, bør jeg tage en fridag til mig selv der, eller hvad? Men som jeg så siger til Yberfyrsten, det er, at hvis lokum brænder for ham, så lad mig vide det, så jeg kan gøre noget ved, fordi det vil jeg gerne. Det var en nej. Det var en af dem, der ikke kunne hilse. Eller blink. What the fuck? Og så er det en Naboo. Nu har jeg haft tid til at sidde derhjemme og lave noget. Ingenting. Lave noget ingenting. Det resulterer så i, at jeg kommer til at sidde og se noget... noget Drastrup. Christian Drastrup. Og jeg synes altså bare, den mand, han er kriminelt god til at stille de rigtige spørgsmål, og til at snakke, og til at gøre ting og sager i forhold til det her vlogging-halløj der. Måden, han gør det på, og det, at han kan få sig selv til at rette rundt med et stav over hovedet med et kamera i 360 grader. Altså, det har en sindssygt fed effekt, at han bare render rundt med den. Nu så jeg både en vlog fra et messe, han havde med sin veninde over på Sjælland af, og noget fra boksen i Herning, hvor det er et eller andet gameplay, game et eller andet halløj. Noget med nogen, der sidder og streamer, og nogen, der kan gå ind og så lave en party i boksen i Herning. Og så var jeg sad og tænkte til mig selv, og det laver han nemlig også, den der frem og tilbage, og jeg zigzagger mellem det hele og viser det hele frem på meget, meget kort tid ved at lave en timelapse. Jeg synes, at han kan noget. Jeg synes, han er skidygtig for at sige det pænt. Og nu sad jeg så og vurderede det her, fordi han snakker om det her lille bitte kamera her, han har i hånden, som han bare kan ligge i hånden, og så filmer han, mens han går. Han behøver jo sikkert ikke noget i det eller noget som helst. Han behøver jo sikkert være sikker på, hvor han skyder hen af, fordi det er sådan set bare b-roll. Og det her b-roll og det her snak indover, er der sindssygt, han er dygtig. Og der kan man altså godt høre radioverdenen, der bare skal have puttet ord ind. Han er altså knæmme dygtig til at bare at holde talen kørende, i stedet for at lave de her mellemrumstanker, pause, tuske tige stille, når far snakker. Jamen, så låste vi alle de dørene. Nu kan ingen komme ind til os. Jamen, det var godt. Han er sindssygt god til at fylde tomrummene ud med de rigtige ord. Jeg slutter det i sit vlog, sagde med tusind tak, fordi du kigger ind. Jeg synes simpelthen, det er så dejligt, og jeg sætter virkelig pris på det. Og husk at smide klokker, og binge, bange, og donge, dinge og alt muligt, og så... Husk at give mig din børneopsparing. Og i den her vlog med sin veninde over fra Sjælland, der siger han så et eller andet med, at han... nu skulle de jo have noget at spise. Han skal i hvert fald have noget med pomfrit fra mig. Kom frit fra mig, siger han så. Og det er sådan noget, jeg kunne have fundet på at sige, på grund af min familie og den indstilling, jeg har til tingene. Der er bare nogle ting at sige med den bit fyr der, som jeg bare synes er... Han har nogle fede kommentarer. Han har hysterisk morsom vendinger. Jeg kan virkelig godt lide den mand. Det kan jeg godt, dreng. Ting. Handkønsvæsen. Han er jo er 37 eller sådan noget. Han er ung purk. Han kan knøs. Men jeg må tage hatten af for ham. Han tager en vurdering, om han skal have det nye Osmo Go Pocket 3. Eller om han skal bevare sin toer. Nu har han så smadret mikrofonen til toeren, og nu er han bare frustreret. Fordi jeg tror, at de penge, han skulle have brugt på træerne, hvis det var en mulighed, det var måske de penge, der et eller andet sted røg til den der nye drone, han har købt, som har sensor hele vejen rundt og koster lige lidt mere end den, jeg vil have købt. Eller den, jeg har købt, som er derovre i. Hans har jo sensor hele vejen rundt. Og det er lidt ærgert over nu, når jeg egentlig tænker over det, at jeg ikke købte den i stedet for. Men alligevel, den kan jeg 26, 25, 24, 24, 26, 100 for. Med,
Der var ikke noget batteri eller noget som helst, men jeg købte et batteri ved siden af. Og så var der de her polarid, hvilket jeg er, eller ikke polarid, så kan jeg slutter, ND-filtre. Der må jeg sige, der er jeg godt nok glad for, at jeg har ND-filter til, fordi når man kommer ud i solskin og sådan noget der, det er jeg glad ved. Jeg går lidt og leger med tanken. 360 eller en Osmo. Et instant 360. Med en ordentlig pind til. Jeg må sige, at jeg er misundelig på de droneskud look-alike, han får. Den der trailerchauffør der foran mig, han skal da have et kørekort til det pjat der, fordi det fungerer da ikke helt for ham. Han tror, han er en lastbil. Han er ikke engang i nærheden af kantstenen, altså. Han er galt med mig. Underlig mand. Jeg har sagt, at jeg er på vej over efter Yberfyrsten ringte til mig og sagde, at to ting. Var der fri på fredag? Og hvor du kører hende en lille pige på hjul. Neder. Jamen, så tager jeg hende en lille pige på hjul, og så vender du lige tilbage, hvis lokum det brænder i forhold til, om du har brug for mig på fredag eller ej. Kører over hende den lille pige. Så har vi 14-turen bagefter, for jeg har ikke hørt noget derfra, og vi har skolebørn kl. 15. Og Christian Drastrup, tusind tak, fordi du giver mig smil på læberne med dine små underlige bemærkninger og små jokes. Selvom den der isanmeldelse, ikke også? Selve isanmeldelsen, der formår du virkelig at bruge nogle ord, der ligger gammeldags, oldnordisk-agtigt et eller andet. Altså, respekt til dit ordforråd. Mega respekt til dit ordforråd. Så også de der voice-over, der du har en tendens til at lave. Jeg synes, det er sindssygt godt lavet. Og jeg gad godt at vide, hvor mange minutter stiller du din Osmo til at lave sådan en timelap, hvor den svinger fra side til side. Eller for eksempel der, hvor du er inde i den der messehal sammen med hende pigebarnet der, hvor du laver den op fra toppen af, hvor den sådan svinger hen over gulvet. Det kunne jeg faktisk godt tænke mig at vide, hvor lang tid står du og bruger på det, og hvad får du tiden til at gå med? Står du og svarer en besked, eller står du virkelig og holder øje med, at den gør det, den skal, eller laver du en vlog ved siden af på et andet kamera, eller hvad gør du? Fordi det er en af de ting, jeg synes, der er ret fascinerende ved kongen af YouTube. Hvis man ikke ved, hvem det er, så eller kongen af vlogging, må jeg nok hellere sige. Han hedder Casey Neistat. Og Casey, han har altså han har jo tre forskellige kameraer i gang, mens han laver en timelapse. Eller laver timelapse på én gang, mens han lige sidder og redigerer et eller andet på en computer. Han er nemlig genial. IS problem er godt nok bare genial. Jeg er den der smutte. Vi ses senere. Hej på dig. Ja, og jeg er ESPRO der, men jeg er lige på vej over for at hente min 14-tur. Med jailbreak i baggrunden der. Jailbreak i baggrunden. Det er, vi skal holde øje med de der fartpiloter der. Eller, ej, det er sgu ikke fartpiloter. Det er fart controls. There was a control, there was a fart, there was a fart. We heard a fart here. Jeg var jo efter min 14-tur, jeg lige læste pigen af på hjul over for Sultrup af. Hentet, bragt, gjort noget. Bag igen. Boom. Så den var der. Det er sådan her ud. Jeg kører derover, hen og hen, og så kører jeg hjem over. Ej, jeg gør det ikke. Jeg kører ikke hjem over. Kører over hen og hen, kører hjem og sætter hende af til hende. Kører hjem til hende og sætter hende af. Find ud af, hvad jeg skal derefter. Det kigger på. Hvad skal du sætte? Man tæt på din numse, eller hvad er det, lille shutterbuff? Ej, shutterbuff. Ej, lille shutterbuff. Nej, der røg en pære. Nej, vi har mistet en pære. Jeg har hentet min lille lokaltur. Jeg satte den af. Jeg har trykket en ny tur. Der skete ingen ske. Så nu kan jeg græde det. Bare gøre en lille ting. Helt vildt kørsel. Njep, njep, njep. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. En af de ting, jeg faktisk også er lidt imponeret over ved ham der Christian Drastrup, der er. Det er, selvom han holder pause, sådan nogle små nuttet nogen tænkepause, så formår han stadigvæk at holde sætningen i gang og forstår stadigvæk at holde, jeg ved ikke om det er de der kunstnerpauser eller hvad det er for noget, men han holder i hvert fald pauser. Der sidder jeg sådan lidt og tænker, den vi er klippet ud, den vi er klippet ud, den vi er klippet ud. Og derfor er mit alt sammen klippet i smadret, fordi jeg bare sjældent snakker uafbrudt og uden at sådan små nuttede pauser. Så laver jeg sådan en pause på den der, hvor som jeg lige har klippet ud for ikke så længe siden, hvor jeg sådan, og så igen, ikke? Så fortsætter man der.
Og det er derfor, jeg klipper mit i smadret. Det er fordi, de der lange pauser der engang imellem, eller også så siger noget afføring, jeg ikke skulle have sagt. Altså, så siger jeg en masse bandeord og sådan noget. Jeg prøver at væk med bandeord, ind med de kloge ord, ind med de fornuftige og visdomsord, ungdomsord og visdomsord. Nej, nå, okay. Men det er bare lige det, jeg vil sige. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej over til min 15. tur. Godt nok så er jeg for tidlig på den, men det går nok. Jeg tager en lille halv time, og så tager jeg lige satellitskolerne først, og så, det bliver så godt, det bliver så godt. Vi ses senere, når jeg har kørt de her forbistede unger hjem, har jeg fundet ud af, at jeg holder fri fra i morgen af. I morgen. Så jeg ved ikke rigtigt, den vlog, I får i morgen, fra i morgen af. Det vil faktisk sige, at i dag ønsker jeg egentlig bare en god forlænget weekend til jer, der har det, og til jer, der skal på arbejde på fredag søndag for jer. Jeg går på weekend, og så ses vi først igen på mandag. Ja, det må være noget i den stil. Vi ses igen først på mandag. Er du? Wow! Den rovbiber, den blev jagt af de der to, og den tabte et eller andet. Kan vi vide, om det er en unge af deres? Eller om det bare var mad? Fordi de er for dogen? Jeg overvejer at flyve over den mark der. Fordi den er så mega lang. Vi ses senere. Kan I have en god weekend? God forlænget weekend til jer, der skal have det, og til jer, der ikke skal have det. God arbejdsløst. Vi ses på den anden side af weekenden. Og hvis I har lyst, så kom ind og se vores stream i løbet af weekenden. Det er altså en mulighed, I har. Og det er totalt underligt at gøre det her allerede tirsdag. Det er helt bipped up, det her. What the hell is wrong with you, boy? I don't know, man. I don't know. Tak for nu. Nej. Nå ja, jeg sidder ved at lukke og slukke, så hvor jeg kan jeg ikke god weekend. Nu har jeg i hvert fald sagt det til jer, og så ved jeg, at den er sagt. Så hvis jeg glemmer det i slutningen, så ved du hvorfor. Fordi jeg har haft andre ting at tænke på. Jeg har fået samlet skolebørnene op, og jeg har fået sat skolebørnene af, så har jeg sagt, som jeg plejer at sige. Så der er ingen forskel. Og jeg vil så huske den her gang at så sige rigtig god weekend. Glædelig weekend. Glædelig forlænget weekend til jer, der skal have det, til os, der ikke har det eller får det, eller til dem, der... Jeg får det forresten også. Jeg ringte til Yberfyrsten, og så sagde, hvad er Yberfyr, skal du bruge dem på fredag? Nej. Nå, jamen, så fik den lille like ind på Facebook. Godt dusch, og den der, ikke også? Så er det bare lige for lang weekend, dog. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge den på, men jeg har for lang weekend. Måske lidt ekstra streaming. You never know. You never know. Jeg kører hjem, mand. Jeg er hjem, og dog ikke holdt weekend endnu. Jeg har lige en dag mere, men det er så den, hvor vi ses på mandag. Det skal jeg huske. Jeg skal have det til at passe lidt bedre sammen. Vi ses! Og tusind tak, fordi du kiggede ind. Og tusind tak, fordi du gider at abonnere og skrive og underholde. Og også det, at du egentlig gider at holde ved. Og kæft, hvor er det sødt af dig, mand. Det synes jeg er helt seriøst. Det er tosset lækkert. Mit navn, det var Brian. Og det her, det var den danske Brumbass. Min kanal. Brumbass. Min kanal. Velkommen til. Tak fordi... Jeg ved ikke lige... Tusind tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her er den danske Brumbass. Hold dig munter og hold den flyvende til. Vi ses igen. Moin!